Så er vi på vej afsted igen. Det er stor bededag, så det er en forlænget weekend. Vi er kommet på, og vejret det er supert. Vi er på vej mod syd, og jeg må indrømme, at så Sverige det trækker i mig rigtig meget. Men vi er stadigvæk lukket ned, og man må godt sejle til Sverige. Og sejle retur igen, men jeg synes måske det er lidt det sender lidt et dårligt signal, at vi har lukket over for Sverige, altså for svenskerne, ikke, og så sejler vi bare derover. Så vi bliver i Danmark, og kursen den er sat mod syd, ned mod Bøgeskov. Bøgeskov Havn har jo uddybet i år, og den var egentlig uddybet således, at vi faktisk kunne komme ind. Jeg tror, de har uddybet til 2,3 meter. Men det er sandet til igen. Vi kiggede i går, der var den på 1,9. Jeg tror, vandet er faldet lidt igen. Så og vi stikker 2 meter, så vi kommer ikke derind. Så planen er, at vi ligger os udenfor havnen for anker, og så sejler vi ind i gummibåden og nyder det. Det er sådan, det må være. Vi er jo bare en helt almindelig familie, ligesom alle andre. Vi har en båd, som vi sejler i, og det gør vi, når vi har tid, i weekender og i ferier. Vi har ikke nogen planer om at sejle jorden rundt, men vi elsker at sejle rundt her i Danmark og i vores naboland.
vi ligger for anker her udenfor, og i bund og grund kan vi bedst lide at ligge for anker, men vi kan også godt lide at støtte de her små havne og komme ind og mærke det her miljø, der er herinde. Vi havde egentlig gjort vores forarbejde, synes vi selv, og havde holdt øje med havnedybden henne. Og havnedybden sagde i går, at der var 1,9. Og det var sikkert også rigtigt i går. Men de har simpelthen været i løbet af dagen, der har de simpelthen været i gang med at uddybe. Så nu er der, hvad sagde han, 2,7 igen. Så vi kunne godt have været herinde. Det er en smal indsejling, så man skal have tungen lige i munden, ikke? Men det er rart at vide til en anden gang. Der var nu ikke 2,7 meter i hele indsejling. For i løbet af dagen så vi 4 både gå på grund, lige midt i indsejling. Og det er vel at mærke både med en dybgang på under 2 meter. Det er en skam, for det er vigtigt, at man kan stole på de oplysninger, man får. Ellers kan man risikere at komme i problemer. Det skal dog siges, at vores nabo besøgte havnen senere på sæsonen, og der var der ingen problemer med dybden. Så rådet herfra må være: besøg Bøgeskov Havn, men sejl forsigtigt igennem renden. En af de sjove ting ved Bøgeskov Havn, og måske også en af det, der gør det er så fredeligt hernede, ikke? Det er, at der er overhovedet ingen mobildækning. Altså, det kan man ikke få. Du kan ikke komme på internettet. Der er ingenting. Der er dog et wifi, hvis man ligger i havnen, som er gratis, når du har betalt havnepengene. Men der er ingen telefonforbindelse. Lige ved siden af Bøgeskov Havn, der ligger traktørstedet. Det ligner en bondegård, men det er faktisk bygget op til traktørstedet. De har bare valgt at bruge den gamle stil, og stedet må være omkring de 100 år nu. Så det er jo svært at lukke de her dage, fordi ellers så ville vi have været derinde og spise frokost nu. Men det er et virkelig hyggeligt sted, det her. Så det er besøg værd, når man er her alligevel. En af de bedste ting ved at ligge for anker, er når man tager ind på stranden, starter et bål og får snobrød til aftensmad. Ild, det brænder jo opad. Så tager det. Du kan sætte det her rundt om, sådan en hjul. Hvorfor jeg skulle gøre sådan? Der er selvfølgelig lidt arbejde ved at lave bål. Der skal samles og saves brænde. Dejen skal klargøres, og man skal faktisk have en del udstyr med i land. Men når først bålet er tændt, så falder der ro over. For mens ilden brænder, og man venter på, at gløderne kommer, kan man bruge tiden på at fortælle røverhistorier. Da vi kommer tilbage til båden, bliver vi belønnet med en af de flotteste solnedgange.
En af de ting, som helt sikkert gør, at Bøgeskov havn, den er et super godt besøg, det er, at den ligger lige oppe af den her Bøgeskov. Og at gå en tur langs den, eller gå en tur op i den, det er helt sikkert et must. Altså lige nu, der er det forår, og bøgen er sprunget ud, og det står i de der rigtig, rigtig flotte grønne farver, så det giver et kæmpe boost af energi, når man render rundt i skoven her. Så jeg har valgt at sejle en tur ind med gummibåden for at benytte mig af det her. Og så lige gå en tur på cirka en time. De andre 2, de vil ikke med i dag. Så det er fint nok. Så nu skal jeg lige ind og nyde skoven. Og jeg har den stort set for mig selv. Så det er lækkert. Vi har lettet anker herude for Bøgeskov, og vinden har i går og hele natten ligget i vest. Den har til tider været noget kraftig, men vi har ligget i læ af selve skoven. Nu er vinden imidlertid drejet, præcis ligesom den skulle, og det er blevet totalt sommer. Så den ligger lige i øjeblikket i øst-sydøst. Og så er det lidt svært at finde læ her i Køge Bugt. Så derfor er vores plan at sejle til Køge, hvor vi, jeg mener i hvert fald, at vi har en aftale med en isbod, som vi skal overholde. Vi har sat ginakkeren, fordi at vinden er med, og så er det et fantastisk sejl for. Der er lidt arbejde ved at sætte det op, men selve belønningen, den er god. I næste uge er på tur med klan starter vores sommerferie.